vi har en abe. Han starter med at tage et trin på et trappe. Den næste dag, så tager han dobbelt så mange trin på sin trappe, altså 2 trin. Den tredje dag, så tager han igen dobbelt så mange trin på trappen, altså 4 trin, og han fortsætter det på den måde i det uendelige. Det kan vi se, det er beskrevet ved en matematisk formel, som vi ser for oven, og som gælder for alle tal, bortset fra når q, for alle reelle tal, bortset fra når q er 1. Der gælder den her ikke. Vi vil først bevise ved det mindst nummererede eksempel, at det tal gælder. Altså har vi q opløftet i henholdsvis 0 og 1, hvor q så er 2. Vi ser så, at 2 opløftet i 0, det giver 1. 2 opløftet i 1, det giver 2. 2 opløftet i 2, det giver 4. Og 2 er bare 2. Hvis vi siger 1 minus 4, så får vi minus 3. Hvis vi siger 1 minus 2, får vi minus 1. Og da det er de to, da begge tal i bryggen er minustal, så ender vi med et positivt tal, som så er 3, da 3 divideret med 1 blot er 3. Og vi ser altså her, at formlen gælder. Vi tilføjer så q opløftet i n plus 1 for at vise, at denne formel gælder for alle reelle tal. Det gør vi på begge sider af lighedstegnet. På venstre siden, der siger vi, vi ved allerede, at q opløftet i 0 frem til q opløftet i n, det er 1 minus q plus 1 minus q opløftet i n plus 1, divideret med 1 minus q. Og så har vi blot det ekstra tal, som hedder q opløftet i n plus 1. Og her så kan vi så også se, at 1 bare er lægget til n plus 1, og det giver naturligvis bare n plus 2, da det er en plusparentes, og der derfor ikke sker nogen yderligere forandringer, når tallene bliver lagt sammen. I den næste linje her, så ganger vi q opløftet i n plus 1 med 1 minus q, og dividerer derefter med 1 minus q, så der derfor ikke sker noget med det reelle tal. Dette gør vi for, at det har samme nævner som vores første udtryk, hvor 1 minus q igen er nævneren, og så nedenunder der lægger vi naturligvis de to tal sammen. Vi ser, at når q opløftet i n plus 1 ganges med 1, så får vi blot q opløftet i n plus 1, som så fremstår her. Og når vi ganger samme tal med minus q, så får vi minus q opløftet i n plus 2. Og det er så fordi, når vi ganger q med q, så stiger potensen med 1. Hvis vi lægger alle tallene i den her bryg sammen, så ser vi, at plus q opløftet i n plus 1 minus q opløftet i n plus 1 går ud med hinanden, og vi får derfor blot, at 1 minus q opløftet i n plus 2 divideret med 1 minus q er det samme som det første, som vi udledte her, altså 1 minus q opløftet i n plus 2 divideret med 1 minus q. Derved har vi bevist sætningen ved hjælp af induktion.